Ser der bevægelse i træerne? Fuck, den røg lige ved siden af ham. Jeg fik ham. Der er en oppe på toppen af bakken. Ja, der var 2. Der er en her, der sidder lige med hovedet frem helt frit. 2 sekunder. Se om jeg kan prøve at lade være med at tømme hele magasinet. Der er også en rød, der er en rød i graven. Jeg fik ham. Vi fik ham op på toppen, men der kom en løbende op til ham også. Jeg er modtaget. Jeg tror ham den blå, han blev restet ham i graven. Ham på toppen, jeg kender flyet. Ja. Det gjorde han også. Du spiller her, så har du fed udsyn. Tag din plads. Fed udsyn. Det er mig op. Ja. Hvor er han henne? De der ved handballerne. Der ligger... Ja, der ligger også en længere nede. Yes. Ja, der er ved siden af træet. Jeg tror, der er en, der trækker helt ud til venstre. Jeg er ikke helt sikker. Hvis jeg så bevægelse. Tilbage igen. Okay. Jeg tror, vi har det. Okay, hvor kom det fra? Var det helt ude til venstre? Der ligger en i graven. Ja. Helt op. Kan du høre mig, Anders? Er Anders i live? Der, lige foran. Er han død? Er de begge døde? Ja, de er begge døde. Sådan. Der sad en helt oppe på toppen. Der kom en og wrestlede. Hvem tog de af ham? Han den blå skjorte er noget nederst. Ja. Du nok se ham lige der de står dernede. Ja, jeg kan se en mellem træerne. Ja, lige præcis. Jeg er helt oppe på toppen, der hvor der står det træ der. Men jeg kan ikke lige se ham lige nu. Jeg kan bare høre ham. Og han er der. Ja, han er derhenne dernede. Ja, Jeg har set den. Der er 2 mand. Plus en, der racede. Ja, dem har vi set. der er 10 minutter tilbage. Ja, der er 2. Ramt!
Fik ham. Ham i den sort. Kan du se, Der er en her. ham står her, så får et hoved frem. Ja. Jeg har stadigvæk 2 op på toppen. Ja, i hvert fald. Hvad sagde den? Du har ikke ramt ham der, han bliver ved med, han har hovedet op, du har ikke ramt ham. Ja, men kuglerne de flyver lige derhen. Fik ham. Fik ham, fed! Står lige bag, så er det resten så. Jeg prøver at se, om jeg kan få Nej, mig det i er andre. jeg har noget godt med armbånd. Det har jeg. Ja, jeg fik ham. Endelig. Har du en der også? Go. Pas på din højre mod. Pas på højre, lige over hvor der er mest træer af de høje der. Ja, har det. I know, rest. Op! Lige hænderne fulde. Jeg tror, jeg prøver at gå ned og hjælpe i sumpen i stedet for. Ja.